Hej, velkommen til. Hej så. Vil du ikke fortælle lidt omkring online terapi hos dig? Jo, det vil jeg rigtig gerne. Lige først så vil jeg bare lige nogle praktiske ting. Jeg vil lige høre dig, om det gik fint nok med at komme ind i mit rum her i Whereby? Ja, det gik rigtig fint. Jeg tog det link, du havde sendt til mig, og så skrev det op i browseren, og så kunne jeg banke på rummet her. Ja, Og så okay. virker det som om, du lukker mig ind. Ja, lige præcis. Så jeg får en besked, der kommer sådan en lyd, og så lukker jeg dig ind i mit rum. Og så, hvis du nu har lyst til kun at se mig, det kan nogle gange være lidt forstyrrende at se sig selv, når man taler på den her måde, men hvis du har lyst til kun at se mig, så hvis du tager din cursor over på mit billede, så kommer der op i højre hjørne en sort kasse, hvor der er 3 prikker, hvide prikker oven på hinanden. Hvis du klikker på dem, så står der både maksimer og fuld skærmvisning. Hvis du trykker fuld skærmvisning, så ser du kun mig, og hvis du trykker maksimer, så er du lige nede i hjørnet. Det er super. Nu er du maksimeret. Okay, super. Jamen, så vil jeg rigtig gerne fortælle dig om online terapi. Og det er jeg faktisk stor fan af, fordi det giver en rigtig god fleksibilitet og frihed til dig som klient, fordi du ikke nødvendigvis, eller du behøver ikke at møde op i min praksis. Så det vil sige, jeg kan også nå ud til jo faktisk hele Danmark, og der er mange steder, blandt andet i Jylland, hvor jeg også har klienter, hvor der ikke er så mange valgmuligheder med psykologer, og måske ligger de langt fra, hvor man bor, jamen så kan man enten have samtalen hjemmefra, som kan være rigtig rart og trygt, men man kan også have det på sit arbejde, hvis der er mulighed for, at man kan booke et mødelokale, eller måske har sit eget kontor. Der er også nogen, der sidder udenfor, når det er godt vejr, så det er også en mulighed. Så det giver sådan en god frihed og fleksibilitet, og det er også tidsbesparende, fordi man så ikke behøver at bruge tid på transport frem og tilbage. Hvad hvis man er udenlandsdansker? Kan man så også bruge det? Ja, fuldstændig. Det er præcis det samme. Så er det helt det samme setup, og så vil det bare være dig, der sidder i, det ved jeg ikke, Spanien, Italien, USA, et eller andet sted. Og så har vi så vil det eneste være, jeg har haft klienter for eksempel i USA, og så har det bare været tidsforskellen, der bare lige skulle tilpasses. Så ellers er det helt det samme setup. Hvad er din fornemmelse? Er det mest effektivt så at have online eller face-to-face konsultationer? Altså min klare erfaring, det er, at det der gør terapien effektiv, det er den relation, vi kan få skabt. Altså, og det terapeutiske rum, der kan blive skabt med den tryghed, der er nødvendigt. Og det er helt klart min erfaring, at det kan sagtens blive skabt online, lige så godt som det kan blive skabt, når det er face to face.